Det var en færre lortig dag i mine øjne. Martin, tag et. Jeg hedder Martin Thorborg. Jeg har været iværksætter i godt og vel 25 år og lavet en masse forskellige virksomheder. Gået på røven et par gange, men også lavet en del fornuftige succeser. For godt og vel 5 år siden, der var jeg på iværksættermesse i Spanien, inviteret ned og være mentor og holde foredrag. Jeg husker specielt en flok unge mænd, der kom med et par bukser og sagde, at det var det nye. Og det skulle blive stort. Og jeg kan huske, jeg tænkte, det der med at begynde at lave tøj. Jeg var meget skeptisk, det kan jeg roligt sige. Og en endede ikke helt at fortælle, men jeg synes, det var en værre lort i dag. Men de gav mig et par bukser. Jeg prøvede dem. Jeg blev rigtig glad for dem og har købt rigtig mange par siden. Jeg gider ikke at gå i noget, som fremstår for fornemt eller andet. Jeg vil gerne gå blandt mine medarbejdere, kunder osv. Og der passer bukserne perfekt, fordi de er pæne nok til at have på, men ikke så pæne, som man behøver jakke og slips til dem. Og samtidig er det som at have et par joggingbukser på. Og den kombination er bare super fed.